happy. I am happy. I have a dream. I got a dream. One day. We're gonna work it out. One day. Mandag startede vi ud med at få styr på emnet, få ryddet ud i det overflødige og finde ud af, hvad det var, vi ville lægge vægt på. Så fik vi lavet bøger, fundet ny information, skrevet om historien, begyndt på en definition, og så fik vi begyndt på et kreativt projekt, hvor vi sad til sent ud på eftermiddagen og til halv fire, ja. Vi arbejder til halv fire. Kreativt projekt lige øjet. Der ud af. Så fik vi, vi fik fundet ud af, hvordan vi ville vinkle opgaven, hvad det var, vi ville gøre, og fik det virkelig diskuteret igennem og begyndt på nogle af emnerne. Tirsdag, der fik vi skrevet rigtig meget på nogle forskellige emner. Vi fik blandt andet lavet sammenligning af velfærdsmodellerne. Derudover så fik vi uddybet nogle af de andre forskellige emner. Vi fik idéer til nogle flere kreative projekter, og så færdiggjorde vi vores kreative projekt, vi startede om dag på. Ja, onsdag der samlede vi ligesom op, der sendte vi havde alle sammen tirsdag, havde vi alle sammen skrevet nogle til de forskellige emner, hvad vi ville svare på det. Og der sendte vi ligesom rundt til hinanden, så folk kunne komme, hvis de synes, vi manglede noget eller noget. Så vi fik ligesom lavet nogle ender på tingene og fik ligesom sluttet af. Og så fik vi lavet medier omkring, hvad mediernes effekt er på den amerikanske drøm. Og så fik vi hentet nogle klip, som vi skulle bruge fra YouTube. Som vi fik sat ind i en video, og dem fik vi lige sådan cuttet af og sådan nogle ting, så de passede ind. Og så på fredag, der skal vi så lave filmen færdig, fordi vi havde nogle problemer med videoen. Torsdag startede vi med at interviewe børn og lærere på skolen i alle aldre om, hvad deres drøm var. Og så har vi lavet PowerPoint. Og vi har samlet alle enderne af alle de ting, vi har skrevet og sat det i en rækkefølge i den måde, vi skal fremlægge det på. I dag fredag har vi klippet vores film helt færdig, så det er oppe at køre. Så er vi jo selvfølgelig ved at lave videodagbogen. Vi har fået det hele samlet, og vi er i gang med at skrive talerkort. Så i går, vores interview med Niels Bjerre, alt det han har sagt, får vi lige også sat ind i vores projekt. Så har vi lige sat den aller sidste hånd på det kreative projekt, sat hegn på huset. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal. Samarbejdet har været super godt. Vi har hygget os rigtig meget, og vi arbejder super godt sammen. Vi kommer alle sammen med viden fra de forskellige klasser, så der er meget godt. Jeg synes, at samarbejdet er faktisk gået rigtig, rigtig godt. Jeg synes, at det gode ved vores gruppe, det er nok, at der er en fra hver klasse. Det er meget svært. Der er en fra A, der er en fra B, der er en fra C, der er en fra D. Det er mange kulturelt sammenhold. Det har været rigtig godt at arbejde sammen med sine gode veninder, da vi så kender hinanden, og vi ved, hvordan hinanden er. Hvilket jeg tror har givet os en rigtig god arbejdsproces og et godt sådan, sammenhold. Og på den måde, at vi ved, hvad hinanden er gode til, og hvad vi ikke er så gode til. Riyad. Er det noget, du vil sige til Anne? Anne, du er en dejlig kvinde.